Godt. Så vil jeg godt se, at du kravler op igen. Godt, Christian. Helt op. Rigtig flot, klar. Se! Hurra! Fedt. Desværre, vi prøver ikke så hurtigt i de her tider. Hej! Så går jeg. Kan du se? Se. Så hopper jeg lige af. Det er syge hovedet. Godt, Christian. Godt, Grace. Godt, Claire.